Jamen, jeg hedder Lene Tornvig. Jeg er 44 år gammel og har haft spiseforstyrrelse i 29 år. Jeg arbejder på en skole som Piccoline. Jeg har anoreksi, og det vil sige, at jeg har undgået kulhydrater som ris og kartofler og sådan nogle ting. Jeg har ikke nydt mit liv, som alle mulige andre har. Jeg har været meget ensom, fordi en spiseforstyrrelse tager meget magten af. Også på grund af, at jeg ikke har haft den energi, som alle folk har. Så meget af min energi, den er egentlig brugt på min spiseforstyrrelse. Ja. Jamen, jeg har brugt VR-briller i halvt år, tror jeg. Jeg er god til at undvige min, når jeg har ikke har VR-briller på, eller bare generelt. Det er, at jamen, måltid for mig kan tage en time at spise. Så jeg i stedet for at spise koncentreret, så laver jeg 117 andre ting. Jeg er vant til at bare kunne sidde og se noget fjernsyn, hvis det var det, jeg havde lyst til. Jeg havde lyst til, at jamen, hvis jeg lige skulle se noget på telefonen, jamen, så var det det, jeg havde lyst til. Men det kan jeg ikke nu, for jeg er dybt koncentreret om det her måltid, og det har været vildt provokerende. Så jeg kunne godt mærke, at der var lidt angst i starten, og jeg havde egentlig lyst til at bare smide brillerne. Men det, jeg har egentlig vendt mig til det nu. Fordi at jeg har fundet den tryghed, og nu ved jeg bare, at nu sætter jeg mig ned, og nu skal jeg bare koncentrere mig om det her det næste halve time. Efter den halve time, så kan jeg få min frihed igen. Så på den måde, så giver det mig en tryghed, og også plus, at jeg hører Mathildes stemme, som beroliger mig, at det skal nok gå alt sammen, og det er okay, det du gør, og sådan nogle forskellige ting. Jeg hedder Mathilde, og er uddannet sygeplejerske og familieterapeut. Jeg arbejder i Center for Social Rehabilitering. Jeg er kontaktperson til Lene og har kendt Lene i halvandet år. VR det startede som et projekt i Center for Social Rehabilitering. Hvad jeg sådan har kunne forstå, har det ikke været noget, man sådan har afprøvet VR i forhold til spiseforstyrrelse tidligere. Så vi blev spurgt om i vores team, om vi havde nogle borgere, som kunne være kandidater til at afprøve VR. Og der tænker jeg, at jeg havde Lene, fordi Lene er ofte med på nye tiltag. Hun er også rigtig god til teknik. Inden jeg mødte Mathilde, der spiste jeg slet ikke kulhydrater løbet af ugen overhovedet. Så de her VR-briller har støttet mig i, at jeg spiser kulhydrater nu. Og jeg er oppe på 4 gange løbet af en uge. Og med hastigheden på mine spisninger, det er også blevet meget mere hurtigt, hvor jeg kunne tage en time. Nu tager det omkring 20 minutter til en halv time, når jeg spiser et måltid. Jamen, jeg har simpelthen lært at nyde en flødebolle, og det nyder jeg med velbehag, når jeg har mine briller på. Ja. Så har jeg jo selvfølgelig fået flere kræfter og mere energi til at udleve mine drømme, som jeg har lyst til. Nogle af mine drømme, det er jo selvfølgelig, at jeg kunne godt tænke mig at komme ud og holde noget mere foredrag omkring spiseforstyrrelse. Komme ud og lave noget samarbejde med andre. Komme ud og gøre noget forskel for andre. Jamen, jeg kunne egentlig godt tænke mig at blive spinningen. Instruktøruddannet. Jeg vil anbefale andre, som har en spiseforstyrrelse, med at bruge VR-briller. Det har rigtig givet meget, meget hjælp, både til at få noget mere energi, men også for at kunne lære at spise lidt hurtigere, og for at undgå de svære situationer, som jeg nu har haft med at spise. Så jeg hellere siger, jamen okay, nu bruger jeg de halve time, som jeg skal spise på, og det er det. Og jeg er blevet bedre til at lave mad, på grund af, at der også har været de ting, som jeg skulle lave i brillen. Så jeg vil i hvert fald anbefale det til andre. Det har i hvert fald været en stor hjælp for mig. Vi har en drøm om at udvide det her VR-projekt, fordi vi kan se, at det virkelig har, at det har lykkes for Lene, og det har skabt nogle rigtig gode, progressive resultater. Det er en Lene, der jo kan spise kulhydrat 4 gange i ugen, hvor førhen der var hun på 0 gange, da jeg lærte hende at kende. I det har Lene fået mere energi. Hun kan flere af de ting, hun gerne vil. Det er også blevet lettere for Lene at tage ud og spise med nogle veninder eller venner. Og når hun skal det, så snakker vi tit om, jamen, hvad er det for en café, I skal hen på? Hvad kan man få af mad der? Okay, jamen, så kan du spise kulhydrat der, og så skipper du måltidet i forhold til VR-brillen den uge. Altså, at Lene er blevet mere fri i det.